Polster er lavet i samarbejde med A4 Lyd, en del af A4 Medier. Dette afsnit er optaget onsdag den 25. november 2020. Rigtig god fornøjelse. Velkommen til Polster, en faktabaseret podcast om politik. Mit navn er Sune Steffen Hansen, og med mig i studiet har jeg min gode ven og kollega Jesper Claus Larsen. I Polster der ser vi på de samfundsmæssige brydninger, tendenser og fællesnævnerne er, at vi altid forsøger at stå på et vidensgrundlag, der knytter sig til data. Det kan være observationer, meningsmålinger, etc. Og Jesper, i dag skal vi snakke om sexisme. Jeg kan godt høre, at du, altså det der Polster US, det har lige, lige bragt dig op sådan i... Jeg er lidt overgivet, fordi vi har jo faktisk ikke skudt et program sammen i umådelige lange tider. Nej, et rigtigt Polster, som i de gode gamle dage. Ja. Nej, altså, det er jo nærmest halvandet måned. Hvis vi tager sådan nogle døgnflueår, så er det jo sådan, jeg ved ikke, om vi er oppe på, hvor mange, er det sådan 40 generationer døgnfluer, siden vi har været 50 generationer døgnfluer, siden vi sidst var sammen. Så det er bare for at sige, det er jo lang tid siden, og hvor er det dejligt at være tilbage i studiet. Det er fantastisk. Jeg har jo lavet USA, du har lavet Forsker, og nu er vi smed sammen igen i den her pulje, hårdt styret af producer Thomas. Og nu kommer vi jo til at have et rull, hvor vi ligesom kommer tilbage til 14-dages rullet med Polster, og så, vi jammer om forskellige ting. Vi lidt forskersnak ud hen ad vejen. Præcis. Og Jesper, hvad skal vi tale om i dag? Det er nogle svære emner. Ja, men der er lidt føle. Altså, det er det. Men til gengæld kan man så sige, at nu står vi her den 25. november, og der var jo ikke sådan så stor diskussion omkring, hvad det var, vi var nødt til at tage fat i først og fremmest. Og det kan man sige, det kommer selvfølgelig af hele Mink-situationen og Mink-sagen. Men vi tager jo et lidt andet take på det, netop det her spørgsmål omkring, hvad har det betydet for vores tillid til politikerne? Vi kommer også til at se, vi kommer både til at kigge på nogle officielle tal, og så har vi rent faktisk også vores egne tal med. Og så derefter ruller vi jo over i sexisme. MeToo, ligestilling. Vi har tænkt os, at vi ligesom prøver på at tage livtag med den her debat, og så sige, hvad er op og ned. Vi prøver at sætte perspektiv på det fra vores side, og så har vi rent faktisk også fået lov til at få nogle tal med, som er ret så spændende. Så det glæder mig meget til. Jesper, vi er politiske nørder. Skal vi nørde? Det synes jeg. Hvornår vidste statsministeren, at den ordre, statsministeren gav i onsdags, var ulovlig? Det er helt korrekt, at der er sket en fejl i forbindelse med den beslutning, regeringen traf i sidste uge, og det tilhørende pressemøde. Det har vist sig efterfølgende, at der ikke er lovhjemmel til at pålægge, at de mængder endnu ikke er syge af covid-19, at de skal jo desværre slås ihjel. Nå Jesper, hold da ferie. Det er jo noget tid siden, som sagt, at vi har været sammen i studiet, og gud, var det dejligt at være tilbage med dig. I lige måde. Men der er jo sket sindssygt meget. Ja, der er jo sket vanvittigt meget. Altså pludselig er der gået politik i politik. Ja. Det har vi jo ikke været vant til i 1,5 år under den her regering. Nej. Delvis fordi der har været corona og alt muligt andet, men så er det ligesom tingene, der ligget sådan en alle har været lidt enige om det hele, og vi skulle håndtere alle situationer, der var affødt af corona på en konsensusagtig måde. Og lige pludselig, så er vi i en krise. Ja, det må man jo sige. En old-fashioned krise, politisk krise på en eller anden måde. Jamen, det vender vi tilbage til. Det kan jo defineres på mange måder. Ja. Men i hvert fald, så må vi konstatere, at sådan noget kan jo have en indflydelse på tilliden til det politiske system. Noget, du og jeg har været optaget af sådan igennem mange år, fordi vores tese jo er et eller andet sted, at en manglende tillid jo afføder nogle mere ekstreme politiske holdninger. Det har vi ligesom kunne observere i flere vestlige samfund, og derfor er det at fokusere på tilliden faktisk en af de vigtigste indikatorer på, hvad der kan ske politisk fremadrettet. Ja. Derfor er det vigtigt omdrejningspunkt for os. Men jo også, hvad kan man i situationen? Ja, præcis. Ja, det er både nu og på den længere bane. Ja. Absolut. Og derfor så kaster jeg bolden over til dig, Mr. Data Guy. Ja. Altså, du har jo været inde og trække nogle tal. Ja, vi har både lavet vores egne tal, men altså den primære indflyvning er jo hele spørgsmålet omkring håndteringen af hele den her mink-situation. Og det er jo ikke, fordi vi skal snakke så meget mink her, fordi det er sådan set det er lidt ude af vores hænder. Det tror jeg alligevel kommer til sådan løbe. Jo, men man forstået på den måde, at vi skal jo ikke ind og vurdere, hvad er rigtigt og forkert, og så videre. Men
det, som der jo giver anledning til, at vi trods alt er nødt til at tage den her situation, som vi står i her i slutningen af november op, det er jo fordi, vi kan jo se, at der er sket noget i forhold til oplevelsen af, hvordan regeringen håndterer krisen, hvordan vi i det hele taget går til krisen og oplevelsen af krisen, og dermed også, hvad for en indflydelse det har på hele spørgsmålet omkring tilliden til det politiske system og til politikerne. Mm-hmm. Og der har vi jo været inde og lave vores egne tal på tillidsspørgsmålet, men vi starter jo sådan set med, at vi jo kan se, og nu er vi jo tilbage til det, som vi har snakket om flere gange, det her med HOPE-projektet, som jo går ind og løbende monitorerer, hvad er danskernes oplevelse af krisehåndtering. Og det gør de jo i forhold til nogle forskellige parametre. De gør det i forhold til, er oplevelsen af regeringen, gør det rigtigt, hvordan stiller vi os til det, er vi bange, er vi trygge, osv. osv. Men det vigtigste her, som vi har slået ned på, det er jo, at vi ser kommende fra der 3., 4., 5. november, altså det vil sige der, hvor Mink-sagen virkelig ruller, der ser vi jo ind over den første uge, der ser vi et ret drastisk fald i oplevelsen af tilliden til den politiske strategi bag sundhedsmyndighedernes råd på den her løbende tracking, som HOPE-projektet laver. Og det er jo et fald, der lige nu ser ud som om, at det er en 8-9%. De seneste tal er ikke udkommet, så det bliver jo ret spændende at se, om det rent faktisk er en tendens, der fortsætter. Men der i midten af november, det vil sige for de her sådan 10-12 dage siden, der snakker vi altså om, at tilliden til strategien, den faktisk er faktisk under beskydning, kan man så sige, og den er under beskydning i forhold til, om vi oplever, at vi rent faktisk gør det rigtigt. Mm. Og det er jo selvfølgelig affødt af, at vi har hele den her politiske diskussion, som vi nok skal komme tilbage til. Det, som vi jo så gjorde, stående sådan oven på spørgsmålet omkring de her HOPE-tal og den her fald i tilliden, det var jo, at vi gik ind og så sagde, vi havde jo fra foråret den her corona-tracking, hvor vi fra uge til uge gik ud og lavede nogle interview omkring tilliden til politikerne i almindelighed, det her klassiske mål for oplevelsen af politikerne. Vi havde tilliden til Mette Frederiksen, og hun gjorde det rigtige i situationen, og vi havde tillid til regeringens beslutninger. Og det vil sige, vi har jo lidt sådan tappet ud af den der sundhedsdimension, som HOPE jo meget beskæftiger sig med, og så prøvet at gå mere sådan rent politisk til den, og så sige, hvad er det, vi kommer til at diskutere på bagkanten af alt det her med en sundhedskrise. Og det er jo netop tillid til politikerne i almindelighed, oplevelsen af Mette Frederiksen som statsminister, og så regeringen. Og der kan vi jo så se, på samtlige 3 mål, der har vi jo et drastisk fald på de tal, som vi arbejder med her. Altså, det vil så sige, at hvis vi kigger på tilliden til det her klassiske mål for tilliden til politikerne rent generelt, så står vi lige nu i en situation, hvor tilliden, dem der har tillid til de danske politikere i almindelighed, det er 47% af danskerne. Og man kan sige, fair nok, 47% er jo faktisk kommende fra vores diskussioner tilbage i mange af de foregående programmer ind over de seneste par år. Det er jo faktisk et pænt højt tal, fordi vi så jo tilbage til, det har vi jo været rundt omkring flere gange, vi så jo faktisk, at der i foråret 2019, altså kommende ind til folketingsvalget i juni sidste år, der var vi helt nede på 20%, der hed tillid. Den lagde sig jo op på et ret højt niveau i forbindelse med coronakrisen, op i nogle tal, der sagde 55-58%. Og det er jo det, vi stiller det i relation til. Det vil sige, der ser vi rent faktisk kommende i starten af coronakrisen, 58% af danskerne har tillid til politikerne i almindelighed. Nu står vi i en situation, hvor det er 47%. Det er jo et signifikant fald. Det er et voldsomt fald, ja. Og det er en stor udfordring. Ja. Det er en stor udfordring på den korte bane, og det er en stor udfordring på den lange bane. Det skal vi nok komme tilbage til. Det vi jo så også har været inde og kigge på, det er jo, hvad er tilliden til Mette Frederiksen som statsminister? Og den har jo droppet betydeligt, i særdeleshed, hvis vi kigger på et lidt længere perspektiv, fordi kigger vi der i foråret, der ligger hun rent faktisk på et niveau, hvor hun har 65-66% af danskerne, der rent faktisk synes, at de har tillid til, at hun gør det rigtige som statsminister. I dag er det tal 51. Det vil sige, at hun har sådan set tabt 15-16% point over det seneste halve år. Og man kan sige, det giver jo sådan set udefra måske meget god mening. Der er noget træthed, der har været nogle svære beslutninger, der har også været nogle forkerte beslutninger, alt det der. Men bare lige sådan en hurtig indskydelse, fordi vi har jo før snakket om konceptet omkring, eller fænomenet rally around the flag, hvor man jo, når man føler sig troet af en udefrakommende
trussel jo har det med at danse rundt om flaget, altså i det her tilfælde danse rundt om statsministeren, som ligesom er flagholder for, at vi kommer sikkert ud af krisen. Hun styrer os ud af, vi sætter vores lid til, at hun og hendes myndigheder ligesom kan få os ud af problemerne. Og det man så observerer, Jesper, det er jo det her med, at det ligesom at danskernes generelle krisebevidsthed er faldende voldsomt. Altså, jeg har lige taget metroen herover til producer Thomas, hvor vi skulle skyde det her program, og jeg kan jo bare se, hvordan folk tager mundbind ned, sådan så man kan trække vejret igennem næsen, fordi det er ubehageligt at have mundbind på, og det er det altså i den grad, særligt for folk, der bruger briller. Når vi går inde i butikker, så kan man også se, hvordan folk stemmer rundt om sig. Altså på den sted, så er den der krisebevidsthed måske i virkeligheden ved at være væk. Vi kan ikke holde, som mennesker kan vi ikke holde en krisebevidsthed op i det niveau, det har været tidligere. Det er simpelthen helt naturligt, det falder ned. Og corona er blevet en del af vores dagligdag. Ja. Men det er jo også det, det er jo det, der er essensen af problematikken, i hvert fald sådan på kort sigt her. Det er jo faktisk, hvad betyder en faldende tillid, et faldende perspektiv på, at regeringen, dem som rent faktisk skal lede os igennem det her, tager de rigtige beslutninger. Hvad betyder det for vores adfærd? Ja. Og det er jo sådan set også det, som HOPE-projektet går ind og altså, det er jo derfor, at HOPE-projektet er vanvittigt interessant, fordi det rent faktisk giver os data til at følge, hvad er den her udvikling i vores perception af beslutninger og beslutningstagerne, og hvad betyder den sådan set for vores adfærd. Og lige nu, der ser vi, tror jeg, et vanvittigt interessant perspektiv i forhold til at sige, vi kan se en faldende tillid, vi kan se en faldende oplevelse af, at der gøres det rigtige. Betyder det så også, at vi om en uge, 14 dage, 3 uger, virkelig kan se, at det her har en signifikant indflydelse på vores adfærd? Og som du siger, Sune, så er der jo allerede tegn på det derude. Ja, der er allerede tegn på, at de der ting begynder at skride lidt. Hvornår var det statsministeren sidst holdt et pressemøde? Jamen, det var vel tilbage til... Producer Thomas, kan du huske det? Nej. Det er nogle... Det var vel tilbage til 3. november, hvor man håndterede spørgsmål omkring mink. Var det der? Jeg kan bare huske, at jeg havde sådan en wow-oplevelse, fordi jeg snakkede med en, hvor vi så snakkede om, jeg sagde, jamen nu skal jeg ind og se pressemødet med statsministeren, og sagde pågældende til mig, nå, er det nu? Det læser jeg om senere på nettet. Og så tænkte jeg bare tilbage der i foråret, hvordan vi alle sammen, statsministeren er på tv. Sluk alt, børn, vær stille. Jeg tror endda, jeg nogle få gange desværre kom til at råbe børnene. Jeg skal vide, hvad der foregår. Vi var alle sammen klistret. Altså, det fortalte bare den der sådan, bevidsthed. Eller, altså, det var corona var ligesom en del af det, når hun går på nu her. Vi læser om det senere-agtigt. Der var ikke det er sådan nogle små ting, der viser, at krisebevidstheden er på vej. Jo, og så er det jo også et spørgsmål omkring at sige, du har jo en situation, som er ekstremt flydende og vanvittigt svær at håndtere. Det skal vi jo tage med. Ja. Men du har også en situation, hvor du jo skal tænke ekstremt meget i det, som vi kunne kalde sådan den der kommunikative dramaturgi. Ja. Du er simpelthen nødt til at tænke i, altså det er jo ligesom, det er jo lige før, du hele tiden er nødt til at tænke i at lave et teaterstykke, sagt i anførselstegn, hvor du har de her highs and lows, og der kommer en ind fra højre, og der betyder, at du så kan sætte nogle andre ting i gang, og altså, det bliver du nødt til at tænke på konstant fra regeringens side i forhold til, hvordan sørger vi for, at vi også vi skaber den rigtige krisebevidsthed, der hvor vi virkelig har behov for, at den er sådan i højt beredskab, men vi har også mulighed for lige at tappe det ned, der hvor vi lige skal give folk, altså det vil sige os alle sammen, en lille pause, fordi det er jo fuldstændig rigtigt, som du siger, adfærdsmæssigt, der kan vi ikke være i rød alarm hele tiden. Det kan vi simpelthen ikke. Som mennesker er vi ikke kodet til det. Nej. Så derfor er vi jo også, står vi jo også i en situation, hvor det er drevet både af, hvad skal man sige, og det tager vi nu, men altså, det er jo både den der politiske energi, der er i det her spørgsmål, men det er jo også den adfærdsmæssige energi, der er i det her spørgsmål. Ja, præcis. Der er ret interessant, ikke? Men politisk Sune. Ja, fordi der er jo sket, altså der er jo virkelig sket noget. Der er sablerne, den første minister. Der er sablerne blevet trukket, ikke? Nu den første. Efter 1,5 år, så er den første minister røget i regeringen. Den første, ikke derved sagt, der kommer flere, der ryger, det er ikke det, vi siger, men der er røget en minister. Der var måske nogen også i det parlamentariske bagland, der havde behov for at markere noget. Og en eller anden dag, hvor vi jo lavede et program omkring, hvorfor det altid er fødevareministre, der bliver gået. Hvad der har været 7 af dem inden for de senere par år. Det fortæller om noget, der skal ryddes op derinde. Ja. Men okay, anyway. Og man kan sige, at der har jo været, altså
hvis man sådan ser på det grundlæggende, så er det jo helt klart, at pelsdyr versus folkesundhed, der alt andet lige må folkesundheden slå pelsdyr. Ja. Og alligevel har denne her minksag jo fået en voldsom betydning. Og jeg tror i virkeligheden, at det er bare måske, det er jo bare, hvad kan man sige, trigger-eventet. I virkeligheden har vi observeret en tendens til, at mere og mere er blevet politik under corona. Og vi ser, at de to blokke forskanser sig i hver deres hjørne med udgangspunkt i nogle grundlæggende værdisæt og nogle ideologier om, hvor meget skal staten betale, hvilke erhverv og brancher skal særligt kompenseres, hvilke skal ikke. Og vi ser nu en tendens til, for eksempel, Venstre var jo voldsomt presset, også i forhold til baglandet, fordi de har en lang kulturel historik omkring landbruget. Omvendt så har jeg mødt folk i fagbevægelsen, som på et tidspunkt sagde til mig, hvad er alle de her sådan arbejdsløse, der er ved at falde ud af dagpenge, hvorfor de er mindre vigtige end mink? Så man mærker ligesom, at polerne trækker fra hinanden her politisk. Ja. Og det har været over en situation længere tid, vi har set det her. Og der er spørgsmålet, Jesper. Vender vi nogensinde tilbage til en konsensus-situation omkring corona, som gør, at vi alle sammen kan være enige om, at vi skal være sammen om at slå corona? Det tror jeg ikke på. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, de tider er over. Ja, det tror jeg også. Hvordan tror du, Venstre vil agere? Jamen, jeg tror, at Venstre vil jo stille sig i en position nu, hvor man vil, altså, der vil man jo ikke bare rulle med, som man gjorde i foråret. Altså, der tror jeg, at man vil kræve noget af regeringen. Du vil kræve at blive lukket ind i beslutningsrummet på en helt anden måde, end du har gjort indtil videre. Du vil kræve, at ting bliver lagt meget mere åbent frem i hele håndteringen af krisen. Du vil stille dig en meget mere, oppositionsposition, vil jeg sige. Det vil jeg i hvert fald forvente. Her er min analyse i forhold til deres grundlag. Der er ingen tvivl om, at det har haft en effekt i forhold til ligesom at samle nogle af deres naturlige vælgere tilbage. Altså blå vælgere, der i en periode har ligesom tappet ind på præmissen om, at vi kan være røde så længe der er en krise, fordi vi har tillid til statsministeren. Ja. De vælgere er ved at trofast vende tilbage. På den måde så henter de jo noget tilbage, der er helt afgørende. Det er den gode ting, ud fra et strategisk perspektiv, det gode ved deres ageren i den her situation. Den mere problematiske del, Jesper, det er, hvis vi ser på nogle af de målinger, vi har snakket om tidligere, og de vælgerprofiler, der kan være i den sammenhæng, så kan man sige, at mange af de mennesker, der er sårbare, som regel bor i yderområder, nogle af de vælgere, som jo i den grad har kunnet springe mellem blokkene, de kan jo blive bange for en for aggressiv fremfærd i forhold til corona, fordi vi ved, de er mere bekymrede for corona måske end andre. Ja. Og derved så kan Venstre jo skubbe dem væk, fordi at de ligesom virker som om, at de er mere, de måske har mindre fokus på folkesundheden, hvor det er regeringen, der ligesom varetager den. Og på den måde kan man sige, der er et sårbart segment, som også er ældre, som de kan risikere at skubbe fra sig. Ja, jeg er enig. Ved at være for aggressiv og ligesom sige, noget, der kan opfattes som om pelsdyr før folkesundhed. Ja. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, det er jo derfor, altså Venstres balancegang er jo lige så svær som regeringen. Den er problematisk. Ja. Og man kan sige, og jeg tror jo stadigvæk, vi er i en situation, hvor vi bliver nødt til, altså de respektive partier og regeringen bliver nødt til at forholde sig til, at vi stadigvæk er i en situation, hvor spørgsmålet omkring folkesundhed jo er sådan lidt en spar 5, ikke? Og rydder lidt bordet. Fordi at det er der jo ikke nogen af os, der ligesom på nuværende tidspunkt er i stand til at argumentere imod af helt naturlige årsager. Ja. Det, som der er spørgsmålet, synes jeg, det er jo lige så meget spørgsmål, altså hvad er det, der kommer ud af det her på den lange bane? Altså forstået på den måde, er det interessant for Venstre nu og allerede at tænke i at bygge den position, som man skal have den dag, der rent faktisk er en vaccine? Den dag, at vi rent faktisk begynder, at løfte låget og tænke, nu begynder vi faktisk at være ude af den her krise. Men det er jo virkelig en balancegang, fordi det kan jo også være for tidligt. Ja, præcis. Du kan jo også argumentere, at altså fra det modsatte perspektiv, og så sige, lige nu hvis man går ind og kigger på HOPE-projektet, opdeler rent faktisk også deres i sådan, rød og blå partitilhørsforhold. Det er det eneste, de gør sådan rent politisk. Men der kan man så se, at der, hvor opbakningen til regeringen omkring, at regeringen fører den nødvendige politik i forhold til coronaen. Der, hvor den siver, det er jo primært blandt blå vælgere. Ja. Men det, som der får mig til at tænke i den anden, det er jo, at på den ene side, så kan man så sige, så er det jo også et spørgsmål omkring at så sige, jamen det her beviser jo sådan set også, hvad det er, man altså dagsordenmæssigt kan fra partiernes side. Altså, de kan rent faktisk godt tale til deres vælgere og så sige, vi er sådan set ikke helt enige, og det bør I heller ikke være. Fint nok. Så er der en masse vælgere, der rent faktisk tager den optik. Ja.
Det ved vi fra forskningen, det er meget vigtigt. Præcis. Men, min pointe er, det betyder sådan set også, at man kunne jo også vælge at sige det på den måde, at Mette Frederiksen som statsminister har jo rent faktisk også brug for, at Jakob Ellemann taler til Venstres vælgere på en måde, der gør, at de kommer med ombord i den der overordnede perspektiv på, og så sige, hvordan kommer vi sammen ud af den her krise. Ja. Så hun har jo også behov for, altså, og det bliver jo spændende at se, hvordan de ligesom løser det der, hvis de løser det. Ja, fordi jeg tror bare, at konflikterne vil tale mere og mere op. Jeg tror, at den kommende tid, og det er jo klart, desto mindre bekymrede danskerne er, desto tættere vi kommer på en vaccine, desto mere politik vil der gå i de konsekvenser af corona, altså fordi det er jo regulerende adfærd over for os, som politikerne kaster ud i hovedet på os og sådan noget. Og det er klart, der vil komme sådan en anden ideologisk bias mellem den ene gruppe i rød blok og den anden gruppe i blå blok, ikke? Jo, og man kan også se det på, at hvad skal man sige, lovhjælpen dem til at slå mængdene ned, den bliver lavet med et snævert rødt flertal, ikke? Ja. Diskussionen omkring kompensationen er jo stadig i gang. Ja, for eksempel. Og ser ud som om bliver vanvittigt besværligt, ikke? Ja, præcis. Ikke? Og man kan sige sådan, som for at vende tilbage til min pointe før, at det er klart, at Venstre har fået en masse, eller de blå partier, skal jeg sige, har fået en masse af de vælgere tilbage, der ikke naturligt ville springe over til den anden side, altså rød blok. Men der er jo til gengæld altid de der sådan 7-8%, der springer over henholdsvis til den ene og den anden side. Og der tror jeg, at rød blok, båret af Socialdemokratiet, står jo markant stærkere hos dem. Og det er jo trods alt dem i sidste ende, der afgør valget, de der springer over midten. Ikke? Så der er nogle ideologiske, som er knyttet til blå blok, der kommer tilbage til blå blok. Og der er de der sådan, midtervælgere, der kan springe over blokkene. De er måske lidt mere sårbare. Dem er jeg ikke sikker på, at Venstre har hentet ind nu. Men jeg har omvendt heller ikke nok data til at kunne sige det endnu. Nej, man kan sige, at tilslutningsmæssigt ser det jo heller ikke ud som om, at der er de store ryg. Altså det er jo ikke fordi, at Venstre ser ud som om, de hverken får 2 eller 3% flere vælgere lige nu. Nej. Men altså lige nu synes jeg mest af alt, det er en kamp omkring positioner, og positioner, som man skal have kommende ud af krisen, når den på et eller andet tidspunkt slutter, ikke? Jo. Forhåbentlig. Og det gør den jo på et tidspunkt. Men så kommer der jo altid nye kriser. Det gør der. Jesper, for at vende tilbage til de tal her, vi har brugt omkring, at der er en manglende tillid til befolkningen, så tænker jeg, siden vi har snakket sammen sidst, så er mink jo ikke den eneste krise, der har været. Nej, vi troede faktisk ikke, da vi forlod hinanden sidst, der ændede vi jo ikke, vi skulle snakke omkring en mink-situation lige nu. Nej, overhovedet ikke. Altså jeg tænkte, det er amerikansk valg, og så går vi tilbage til noget andet med finanslov, og sådan noget. Ja, super god idé, finanslov og sådan noget. Nej, der har rådet en partiformand, og der har været ballade det ene og det andet sted, og alt muligt andet. Og der har været noget. Der har været de her sådan MeToo-sager, som jo i tidernes morgen affødes af nogle amerikanske situationer, særligt i Hollywood-regi, som nu virkelig har forplantet sig med nogle års forskydelse til Danmark og andre nordiske lande også i øvrigt. Og i dansk situation, så er der røget en partiformand, og der har været en kæmpe debat. Der er også røget en overborgmester, præcis. Og man kan sige, der er jo ingen tvivl om, at i vælgernes optik, så er der en eller anden form for de der mennesker i boblen, politiske boble, hvordan er det, de agerer. Det tænker jeg, det kan jo sagtens også være et element af det, der afspejles i tilslutningen til tilliden til politikerne. Vi kan i hvert fald se for eksempel Socialdemokratiet de seneste målinger bløder i København efter Frank Jensen. Ikke? Præcis. Så, og det bringer mig sådan set lidt over i, at den del af krisen, synes jeg også, vi skal snakke lidt om. Det skal vi også. Skal vi ikke gå over og snakke MeToo? Det synes jeg. Jeg har svigtet i sagen om Lotte Rod. Jeg har sådan set ikke svigtet Lotte, fordi det var mig, hvis hånd hun fjernede for næsten et årti siden fra sit lån. Men jeg har givet hende en uforbeholden undskyldning, og jeg har fået hendes tilgivelse. Det, jeg har svigtet, det er min gruppes tillid. Det er mit parti. Og det er jo dermed også offentligheden. Nå Jesper, vi skal over i det, som jeg betragter som en lidt svær ting at tale om. Ja, det er det også. Og jeg tror også, sexisme, MeToo, ligestilling. Jeg synes aldrig, det har været nemt at tale om det sådan. Selvom jeg forsøgte at gøre det faktuelt, så altså, der er mange følelser i debatten. Jamen det er der jo. Det er der jo. Og jeg tror jo også, vi har jo også lige gået rundt om grøden et par gange. Vi har faktisk snakket om turvi. Men nu gør vi det jo.
Vi gør det, fordi vi synes, der er vi synes jo, der er nogle vigtige pointer, som ligesom skal trækkes frem af sådan nogen som os. Ja, præcis. Ja, godt. Og det er vi brug for. Og man kan sige sådan, som vi var inde på før, så er der jo, altså, der opstår hele tiden kriser i politik. Så er det sexisme, så er det mink, så er det måske sexisme igen lige om lidt, eller MeToo, eller hvad det hedder. Ja. Man bliver lidt overrumplet af, hvad det er, og vi synes, det var meningen, at det var en god idé at tage debatten nu her, ikke? Fordi den har faktisk fyldt meget, og vores vurdering er, at det måske kan have affødt, eller sådan spillet ind i det der tillidsspørgsmål til politikerne. Ja. At det kan ligge som en underliggende faktor om, at de der politikere, altså i deres jo i befolkningsoptik lidt elitære univers, kan begå sig på en måde, som andre ikke gør sig, og derved så kan der faktisk være en anden form for det kan afspejle sig i, at man bliver mere kritisk over for beslutningstagerne. Ikke? Og det er jo der, hvor vi så lige skal holde tungen lige i munden i forhold til at så sige, når vi snakker, altså når vi går ind og kigger på de tal, som kommer fra HOPE-projektet, så skal vi jo hele tiden holde for øje, at HOPE-projektet er jo lavet med udgangspunkt i håndteringen af den sundhedskrise, vi står i forbindelse med corona. Og det vil sige, at vi sætter præmissen, der hedder, gør regeringen det rigtige, gør Mette Frederiksen det rigtige, har vi tillid til de håndteringsmæssige beslutninger, der bliver taget. Det er den ene del. Den anden del er, vi har jo så, vores traditionelle mål for tilliden til politikerne i almindelighed. Mm. Og det er jo et mål, som har kørt fuldstændig konsekvent siden i mange år. Altså siden starten af 90'erne, at de tal, vi ligesom refererer tilbage til, så inden for de her 30-års periode. Jeg tror faktisk, det går tilbage til 73 år. Det gør det også. Altså, men det er bare fordi, de der ting, vi lægger ud på nettet og sådan noget, der tror jeg, vi har starten af 90. Ikke? Men min pointe er sådan set bare, det er jo en anden tillid, vi måler. Præcis. Så ved jeg godt, at vi i starten af programmet her har været inde og så sige, at vi kan se et fald i tilliden kommende fra foråret til den her nuværende situation. Men det, der vel egentlig er interessant at snakke om lige nu, det er jo det fald i tilliden til politikerne i almindelighed. Yeah. Er det måske lige så meget, eller måske endda mere drevet af spørgsmål omkring diskussionen af MeToo og sexisme, end det måske er af den nuværende baserende mink-sag? Præcis, og det tror jeg, det er, Jesper, fordi hvis vi ser på datasæt for omkring, der for eksempel omstændigheder som Lars Løkke og de sager, der var altså kendt som underbuksesager, bilagssager og den slags, så kunne man jo se et fald i tillid. Altså det påvirker vælgernes holdning til bredt set politikerne, altså tilliden til politikerne bredt set, at der er nogle få sager, eller nogle enkelte sager, der bliver trukket frem. Det giver et billede af, at så er alle nok sådan. Og det er jo meget høj grad, fordi det spiller ind i, at vi faktisk som borgere efterhånden ikke har stor tillid til vores politiske beslutningstagere, vores repræsentanter for demokratiet. Og det er bestemt ikke isoleret til et dansk fænomen. Det er et verdensomspændende fænomen, i hvert fald den vestlige verden, hvor vi ser det i meget, meget høj grad, også i USA. Det er faktisk bekymrende for demokratiet, hvis man ser sådan på det. Ikke? Godt. Så langt, så godt. Men det har altså affødt, at vi synes, at vi skulle gå lidt ind i en diskussion omkring det her, og se lidt nærmere analysere på det, og gøre sådan nogle overvejelser omkring det. Før vi når ned i nogle tal, fordi vi har selvfølgelig tal. Ja, vi har tal. Ja. Før vi når ned i det. Jesper, jeg har simpelthen brug for at sige en ting. I min verden er der et element af ligestillingspolitik i hele sexisme, MeToo-elementet. Er der også det i din? Absolut. Godt. Men det er glemt. Ja, for hvad er ligestillingspolitik? Ja, og det er jo nemlig det vigtigste største spørgsmål at stille i den her debat, i hvert fald til at starte med. Ja. Det er nemlig, hvad er ligestilling? Altså, okay. I min verden, når du som vælger bliver spurgt ind til det, så er det noget med, er kvinder og mænd grundlæggende ligestillede sådan perceptionsmæssigt. Føler du, at de laver de samme opgaver, får den samme cadeau for det i form af betaling, eller er der en balance i de ting? Sådan sidder jeg som vælger, når jeg svarer på et meningsmåleskema. Bum, sådan tænker jeg. Men det vil sige, det er jo meget rettet mod din arbejdsmæssige situation. Jeg tror, og arbejdsmarkedet. Ikke nødvendigvis. Vi kan jo se, for eksempel, der er en forskel på mænd og kvinder, der svarer det her. Ja. Vi kan se, at mænd har en tendens til at svare, at der er en højere grad ligestilling end kvinder. Når de så, meget ofte vil det gå på arbejdsmarkedet, det er korrekt, når de så får samme spørgsmål i forhold til hjemmet, så ser vi også en diskrepans mellem kønnene, hvor kvinderne føler, at der er mindre grad af ligestilling i hjemmet, og mændene føler, at der er en højere grad af ligestilling i hjemmet. Så det er sådan set på flere forskellige parametre. Det er både, hvad vi som køn løfter derhjemme af opgaver og ansvarsfordeling og på arbejdsmarkedet. Og det er klart, at de to ting kan hænge sammen. Hvis det er kvinder i højere grad, det ved vi, går på deltid
når de får børn, og mænd i højere grad, som måske er dem, der trækker lønnen ind, jamen så kommer der en diskrepans i, hvem der løfter hvad derhjemme, og det afspejler selvfølgelig også i det her. Det er helt klart, og det er ikke altid, at mændene måske er så bevidst om det, når de så svarer på en meningsmåling. Ikke? Nej, præcis. Så ligestilling kan være alt, men ja, arbejdsmarkedet er en afgørende faktor der. Ja, plus jeg tror, altså du har jo også den situation, der hedder, at hvis du går ind, hvis du for eksempel kigger på kvinder isoleret, så har du jo blandt, ældre generationer af kvinder, der har du en lidt anden optik omkring, hvad er ligestilling, og hvad er, forstå mig ret, hvad er ligestillingskampen egentlig, end du har blandt de yngre generationer af kvinder. Præcis. Fordi de ældre generationer af kvinder, der er ligestillingskampen jo ekstremt meget fokuseret på at så sige, det er lige løn, det er lige forhold, det er det der med at blive respekteret i forhold til at kunne det samme, og i hvert fald, at vi er i øjenhøjde med hinanden mellem kønnene, ikke? Jo, og det er super interessant det her, fordi der er jo en tendens til, at netop ligestillingen måske for rigtig mange har gået på en form for, er der økonomisk lighed, lige arbejde, lige betaling. Ja. Men der er klart, at ligestillingsdebatten i allerhøjeste grad spiller ind i hele den her identitetspolitiske dagsorden. Præcis. Hvor er lige pludselig, hvad kan man sige, fælleskomponenten, fælles nævneren i de her sådan to ting, er stadigvæk lighed. Ja. Den eneste er måske mere en lighed som udtryk for et, økonomisk parameter, altså hvad får vi i løn, og en arbejdsfordeling, som er retfærdig. Den anden er jo meget perceptionen af, at ja, jeg er måske kvinde, men jeg vil gerne respekteres for min faglige kompetence. Ja. Og dit syn på mig skal gerne afspejle det. Ja. Og det måske er mere derved båret af, hvordan at hele synet på kvinden formes i samfundet. Ja, jeg er enig. Giver det mening, det her? Jamen, det giver fuldstændig mening. Og det er super svært at snakke om. Altså, det er jo også det, der er den modsatrettede drivkraft, hvis du så kigger ned i de yngre generationer af kvinder. Ja. Hvor, jeg tror egentlig, hvis du spørger dem, så har de jo lige så meget den mere sådan traditionelle ligestillingskamp med sig, men de har måske endnu mere et fokus på det der med at blive respekteret som værende kvinde. Ja. Men har også har måske også en anden tilgang til at sige, hvad det er, der skal til for at blive respekteret som kvinde. Og det er jo egentlig sjovt, fordi man kan jo godt lave sådan lidt hvis man sådan skulle sætte det på formel, så er det jo egentlig sådan, at det der med ligestilling, det er, der er nogen, der ligesom har den der, som du også sagde, det der med den fordelingsmæssige indgang, ikke, til det. Jo. Og så er der rigtig mange andre, der har sådan mere værdimæssig indgang til det. Og så har du sådan et klassisk snit, ikke? Jo, præcis. Og fordi så kommer vi over i lige pludselig, at det vi også kender fra andre studier af vælgerne, hvordan de tænker og rubriceres kategorier af sådan nogle analytikere som os, det er jo lige pludselig, at uddannelsen igen ofte bliver også en variabel, der spiller ind, eller andre parametre som by, land, og pludselig så forskanser det så sådan, at hvis du er ufaglært kvinde for eksempel, der bor i Vestjylland, så vil du i højere grad måske tænke, eller så vil du i højere grad have en tendens til at tænke helt konkret parametre ind som økonomi, hvad får jeg betaling, er det barsel for, alle de der ting. Er du af en lang videregående uddannelse, ung kvinde i København, så vil det være andre ting, der spiller ind, måske lidt mere flydende over i det her sådan identitetspolitiske situation, vi er i, ikke? Jo. Og det er jo der, og det er jo også der, hvor vi skal huske til vores lyttere at sige, vi står jo ikke i en situation her i Poster i dag, hvor vi ligesom kan komme rundt om alle de her elementer, som ligesom udgør den her problematik, fordi det kan vi simpelthen ikke, fordi vi snakker jo rent faktisk om noget, der er så, det er kulturbåret, det er identitetsbåret, det er båret af de samfundsmæssige, institutionelle rammer, vi har sat op, hvordan vi har organiseret os, hvordan vores arbejdsmarked ser ud, altså rigtig, rigtig, rigtig mange forskellige ting spiller ind på den her problematik. Det, som vi vil have et perspektiv med at tage det her op, det er at sige, hvad betyder det her sådan i en mere politisk forstand, og i særdeleshed i sådan en vælgermæssig forstand? Jo, præcis. Og her kommer så et paradoks i forlængelse af det, som jeg gerne vil stille dig. For her er min observation, som jeg ikke forstår. Og det bliver lidt spekulativt, om end analytisk. Ikke? Dejligt. Ja, det må vi gerne. Ja. Godt, her kommer det. Diverse målinger løbende viser, det har de også gjort i vores, da vi var rådgiver for Socialdemokratiet, viser, at kvinder synes i højere grad, der er et problem i forhold til ligestilling end mænd. Der er en diskrepans mellem de to. Det er i høj grad kønsbåret. Ja. Så ser vi så på, hvor ligestillingspolitikken rangerer i forhold til vælgernes dagsorden. Der rangerer den altid i bunden, og det gør den også hos kvinderne. Ja. De ser, der er et problem i forhold til nogle ligestillingsomstændigheder,
Ligestillingspolitikken er ikke der, hvor den skal være, og samtidig rangerer de det meget lavt som en prioritering. Why? Altså, jeg tror, der er 2 perspektiver. Og jeg tror, for det første er der sådan et mere metodisk perspektiv, der hedder, at vi har også, som analytikere, har vi i fællesskab, vil jeg sige, nu inkluderer jeg sådan set alle, der arbejder med spørgsmål omkring, hvad der betyder noget for vælgerne i hele Danmark. Men vi har været rigtig dårlige til at formulere, hvad ligestilling egentlig er. Og dermed, har det også været, det har været et svært svar at give. Og ligesom, det er fordi, det bliver uklart. Det er simpelthen, ja. Fordi hvad er ligestilling? Altså, og hvis du ikke ved, hvad ligestilling er, hvorfor skal jeg så svare det i forhold til en eller anden prioritering, når jeg har sundhed og velfærd og børn og unge og alt muligt oven i hatten? Så kommer jeg ikke til at svare bare sådan lidt akademisk term, der ikke resonerer med vælgerne. Jamen det tror jeg, i sådan en ren metodisk forstand, tror jeg, vi har misset det her med at definere, hvordan vi rent faktisk måler ting. Det tror jeg, det ene af det. Det andet er, at jeg tror også, at vi har forfejlet at finde ud af, hvad det er for nogle grundlæggende energier, der er i ligestillingsspørgsmålet. Fordi, som vi jo lige har været inde på, der er jo rigtig mange forskellige indgange til det her spørgsmål omkring ligestilling. Der er ligestilling sådan mere sådan en paraplybetegnelse for alle mulige ting, som vi ligesom kan læse ind i det her. Og der tror jeg, at vi har været rigtig dårlige som analytikere til at finde ud af, hvad er det for en energi, der egentlig er. Fordi du kan sige, for nogen af det her en energi, der hedder, jeg vil sådan set gerne have en situation, hvor jeg får det samme som den mandlige kollega, som laver præcis det samme. Det kan man forholde sig til. Men for andre, der er det jo mere et spørgsmål omkring, at jeg i min dagligdag oplever, at der er en respekt omkring, altså, og så bliver det mere sådan værdimæssigt, det er mere flydende i forhold til, hvad du oplever, der rent faktisk er ligestilling, ikke? Men hvorfor er det så, når man laver for eksempel målinger på ligestillingspolitikken, at det primært dem, der prioriterer det som en politisk dagsorden, de ligger inden for de partier, der er rød blok. Ja. Der er meget få i blå blok, der svarer, at ligestillingspolitik skal være en prioritering. Er det så fordi, at vi er over i en diskussion omkring lighed? Nej, Jesper, jeg kan se, du rødmer. Nej, jeg tror faktisk mere, du er ude i et spørgsmål omkring sådan den grundlæggende kultur omkring, hvordan kønnene lever sammen, og hvor meget køn egentlig betyder. Og der tror jeg, at den er, betydningen af køn er mindre afgørende i forhold til rigtig mange blå vælgere, mens den er blevet mere afgørende for rigtig mange røde vælgere. Det er et meget interessant perspektiv, det der. Vi træder jo lidt vande her, fordi sandheden er jo, der er jo ikke så meget... der er masser af forskning, men der er ikke rigtig noget, der sætter det... Jeg laver ud med at sige, det er spekulativt, men analytisk. Ja. Fordi hvis vi sammenholder med... Okay, nu tager jeg bare lige at køre den ud. Ikke? Hvis vi sammenholder med den forskning der, så kan man sige, at vi ved også, at vælgerne er mere, i mangel på bedre ord, patriarkalske. Der er i hvert fald studier uden for Danmark, og jo også delvist inden for Danmark, som viser, at man forplanter sig lidt sådan ideologisk på de 2 forskellige flanker, enten til højre eller til venstre, alt afhængig af, hvor bløde og hvor hårde værdierne er, og forståelsen af nogle faste rammer og den slags. Ikke? Nå, der tror jeg, det er fair nok at så sige, at du på rigtig mange, borgerlige partiers side, der har du nogle vælgere, som er mere patriarkalske orienteret, og måske dermed også sagt, måske mere sådan traditionelt orienteret i forhold til deres familiemønstre og oplevelse af, hvordan tingene ligesom skal hænge sammen. Og så har du, du kan jo også godt lave... Det derved kan være forklaringen simpelthen på, at der er mindre opbakning til, hvad kan man sige, en traditionel forståelse af ligestilling. Ja, men det er jo også fordi, du har jo haft det tendens, du over på venstrefløjen har haft lidt det modsatte med sådan et matriarkalsk perspektiv. Ja. Ikke? Og jeg vil bare lige sådan præcisere, at det er ikke sådan, at blå vælgere selvfølgelig ikke synes, at der ikke skal være lige betaling og den slags. Det er slet ikke det, vi mener på nogen måde. Men det er bare sådan... At det er de grundlæggende energier. Ja, præcis. Hvorfor er energien der ikke på samme måde, når termen ligestilling kommer op? Ikke? Der er på en eller anden måde noget med, at venstrefløjen har annekteret det begreb, tænker jeg. Og det kan måske også fælde ind i de målinger, der er. Jo, og så har Venstre, partierne på venstrefløjen, og vel egentlig hele Centrum Venstre, har jo i rigtig mange år haft en tendens til at netop, som du siger, at adoptere begrebet, men jo også kravle forholdsvis højt op i træet i forhold til at snakke ligestilling, ikke? Og rettigheder. Jo, bestemt. Og det er måske også dem, der giver dem nogle problemer nu, men det er noget andet.
Altså Jesper, som jeg sagde før, indledningsvis, jeg har altid synes, at det var svært at håndtere det her, fordi jeg synes meget hurtigt, man uden at ville lyde værdiladet, kommer til at lyde, som om man har nogle værdier, der ligger til grund for det, man siger, og det er ikke hensigten på nogen måder. Altså, det er svært at komme med betragtninger, som ikke på en eller anden måde kan diskuteres af nogle andre, som om det er bare fordi, du synes. Det er en svær debat, det her. Men det er jo også det, der gør den så giftig. Det gør det sindssygt giftigt. I særdeleshed i politisk forstand. Ja, præcis. Men for ligesom at supplere eller understøtte noget af vores diskussion, og nu her særligt, når vi kommer ind til hele den her MeToo-bølge eller sexisme-debat, der er, så har vi fået adgang til noget data. Ja, det har vi. Det har vi fra Zetland, som har lavet en rigtig god artikel i tirsdags sidste uge, udkom, og de har lavet det i samarbejde med DMA Research, som vi også godt kan lide at bruge, fordi så er det ordentligt materiale, der kommer ud. Ja, de har været ude at lave 1000 landsrepræsentative interview. Præcis. Ja. Og vi har kigget på det, og det første, det var sådan, det kan wow, hvad? Ja, men der var jo nogle overraskende ting, ikke? Synes jeg faktisk. Og nu er det jo vigtigt for os at sige, nu prøver vi ligesom at snakke den ind i den der politiske optik, og så sige, hvad er det for en politisk energidynamik, der ligger i de her tal? Hvad var det første, du tænkte, Jesper? Lad mig starte der. Du ved, nu står vi med en masse tal og alt muligt andet, ikke? Og vi stykker selvfølgelig ned og giver nogle tal, som man ligesom kan høre, at der er noget data, der ligger bag, men vi gennemgår jo ikke alle tal, vel? Nej. Så lad os starte med din overordnede vurdering. Du kigger på det her, du sammenholder med debatten deroppe og flyve, alt hvad vi har snakket om, vores betragtninger, og du tænker... Jeg tænker, at vi står i en ret interessant situation, fordi det første, jeg tænkte, da jeg så det der tal, det var, at det her er jo ikke en diskussion, som vi er på den anden side af. Altså det her er en diskussion, som vi kommer til at have med os i rigtig, rigtig lang tid. Så det kan godt være, at den kommer til at gå op og ned i forhold til, hvor meget tryk der er på den, og hvor mange sager, der ligesom kommer op, og hvordan det bliver håndteret osv. Men jeg er helt overbevist om, at det her bliver en af de, drivende politiske energier i en del år fremad. Men det er bare interessant, fordi det gør det jo, fordi at det har stor opmærksomhed hos politikerne, det har stor opmærksomhed i pressen og blandt meningsdannere, og så kommer vi ind til det, der var min overraskelse. Hvor pokker er opbakningen henne i forhold til dem, der bliver spurgt i den her undersøgelse? Jo, det rinder. Er det et af med, at der kører en masse historier blandt dem, der har ligesom en politisk aktie i samfundet, og er det koblet den almindelige dansker? Eller jeg blev noget overrasket over tallene, og skal vi lige prøve at give nogle tal? Ja, fordi det giver måske mening, hvis vi lige bare siger det, ikke? Altså, på spørgsmålet om sexisme-debatten har udviklet sig en problematisk retning. Hvis vi lægger enige og delvist enige sammen her, ikke? Så svarer 68% af kvinderne enige. Det er jo ikke nødvendigvis et udtryk for, at man siger, at den er blevet for stor, eller for meget, eller vi ikke gider snakke om det. Men det er måske bare mere et spørgsmål omkring at så sige, rigtig mange af de der kvinder kunne jo også svare med den motivation, der hedder, jeg synes faktisk, at den måde, vi taler om den lige nu, den er gået den forkerte retning, fordi den overskygger for det, der rent faktisk er de reelle problemstillinger. Og det kan så være i sådan et overgrebsperspektiv, eller et ligestillingsperspektiv, eller i alle mulige andre perspektiver. Det vil sige, at måden det i tale sættes på i medier og blandt politikere og alle mulige andre meningsdannere, det faktisk ikke harmonerer med det, som flertallet af kvinderne selv oplever. De føler, at det tager en drejning, som er en retning, hvor at det er ikke sexisme for mig mere. Nej, det tror jeg er rigtigt. Det tror jeg er rigtigt. Interessant betragtning. Og det er jo, man kan sige, det viser jo også, og det er jo også noget, som vi gentagne gange har snakket om i vores programmer, men det viser jo også, hvor meget medierne har indflydelse på. Det kan godt være, at medierne ikke fortæller os, hvad det er, vi skal mene, men de fortæller os, hvad vi skal mene noget om, ikke? Jo. Og hvordan vi ligesom skal diskutere tingene. Og der tror jeg måske, at det her er et udtryk for, at der også mediemæssigt måske har været en tendens til at bevæge sig forholdsvis meget ud af nogle forskellige tangenter, og måske også mangle fokus på det, der egentlig er sagens kerne. Ja, Det tror jeg er en del af den tilbagemelding, som danskerne giver i den her undersøgelse. Altså det, jeg synes, der var interessant, når vi så går ind og kigger på det, fordi det falder måske lidt ned i hele diskussionen omkring det, vi havde tidligere med ligestillingspolitikken, er jo, det fællesnævneren er lige rettigheder. Ja. Det er altså meget retfærdighedsorienteret eller lighedsorienteret, men hvor at det måske kan være
noget for en gruppe, og noget for en anden gruppe, afhængig af, hvor man er, så bekræfter denne her måske i virkeligheden meget godt. Nu har sexisme-debatten jo meget gået på magtfulde mænd, som ligesom behandlede kvinder på en meget særdeles upassende måde, må man sige, ikke? Og nu går vi ind så i tallene, så kigger jeg bare lige, sexisme-debatten har udviklet sig i en problematisk retning. Der svarer 62% af personer med lange videregående uddannelser, det er de enige i, hvis vi sammenholder delvis enige, ikke? Ja. Det er jo et højt tal. Men hele, og nu skal jeg har ikke min briller på, 81% af erhvervsfaglige svarer det samme. Ja. Det vil sige endnu flere for det erhvervsfaglige. Der er altså, selvom det er højt tal begge to, så kan der være noget. Er du enig? Ja, nej, enig. Og så har du også det der med, at du kan sige, at de erhvervsfaglige vil jo også, der vil jo være en højere andel af mænd blandt den erhvervsfaglige gruppe. God point. Altså, de trækker selvfølgelig også i den retning, fordi mændene også, altså, sådan hænger tingene jo også sammen. Ja. Men det der jo også er, det er tilbage til din pointe fra før, i forhold til det her med vælgerne, hvordan de ligesom ser på den her diskussion. Du vil jo også sådan rent traditionelt sige, at de erhvervsfaglige vælgergrupper nok har en mere forstår mig ret, traditionel oplevelse af det her spørgsmål. Det er også EFG og HTX. Ja, præcis. Så det giver meget god mening, men det viser jo så også det der træk, der kan være i den her debat. Og det viser jo, at den her debat jo, kløver befolkningen og vælgerne på rigtig mange forskellige niveauer og dimensioner. Ja. Og det er jo det, der gør den så vanvittigt svær for politikerne at forholde sig til. Fordi der er ikke rigtig nogen fast grund under fødderne. Nej, præcis. Kigger også på parametret omkring kort videregående uddannelse, hvor der er rigtig mange kvinder i sådan noget. Den ligger også anderledes end personer med lange videregående uddannelser. Så der er men du begynder at få de der træk. Jeg tror, altså, det her er jo endnu et bevis for, at du begynder at få det der træk, når vi snakker uddannelse. Ja. Altså de her skillelinjer mellem højere uddannet, kortere uddannet. Du begynder at få et træk generationsmæssigt, som også bliver tegnet op her. Du bliver højst sandsynligt også, får også et træk på de allerstørste byer kontra land, og så videre, så videre, så videre. Og så kommer vi jo lidt ind i det, der før var samtalen om opfattelsen, perceptionen af, hvad det er, der er gældende for din dagligdag, ikke? Præcis. Ja, sorry, du havde et tal. Nå, men jeg synes, det er interessant, fordi det er jo en anden del af den her diskussion. Det er jo, altså, i forbindelse med den her diskussion, der har jeg sådan hele tiden filosoferet lidt over, at den mangler jo ligesom at blive sat ind i en ramme. Altså forstået på den måde, den er sådan lidt uden bagkant, kan man så sige, hvis du forstår, hvad jeg mener. Altså, det vil sige, at vi diskuterer sådan lidt i øst og vest, og med forskellige udgangspunkter og så videre. Det vil sige, at vi diskuterer sådan set alt og ingenting hele tiden, ikke? Jo. Men det, som der slog mig i det her, det er, at Zetland stiller et spørgsmål, der hedder, der er foregået en krænkelse, når en person føler sig krænket. Og der svarer 44% af de enige. Ja. Og det er jo egentlig, altså, det er jo et vanvittigt interessant tal, fordi det er jo tilbage til hele den der spørgsmål omkring identitetspolitikken, og det der med, jeg føler. Og det er ikke fordi, at jeg underkender, at folk kan føle det her, fordi det tror jeg sådan set, vi alle sammen kan i rigtig mange sammenhænge. Men det er jo bare interessant at så sige, jamen, hvem er det, der ligesom har definitionsretten omkring, hvad det er, der er en krænkelse? Og det er vel egentlig det, der er sådan hele grundproblematikken i det, jeg sagde, når jeg gik og filosoferede omkring den her debat. Grundproblematikken er, at der mangler egentlig definition af, hvad er det, vi snakker om? For at understøtte det, du siger, så det er jo interessant, fordi så er der et af spørgsmålene, det er jo, det er mit indtryk, at nogen misbruger anklager om seksuelle krænkelser til bevidst at skade andre. Hvor mange svarer positivt til det? 68%. Det er næsten 3 ud af 4. Det vil sige, at måske er en af problematikkerne det her, at der ikke er en fast definition. Jamen, det tror jeg. Fordi alle kan pludselig føle sig... Jo, og så er det jo også et spørgsmål omkring... det er jo også et spørgsmål omkring... Nu bevæger vi jo også ind i det der farvand, der hedder intentioner. Ja. Altså, hvad er det, der ligger bagved, at nogen fremfører en sag? Og der kan man så sige, der har vi jo rigtig mange eksempler på, at vi siger, at der er en offer for en krænkelse. Det kan vi ikke diskutere. Men lige nu begynder der jo også at snige sig den ting ind i debatten, der hedder, ja, men hvad nu, hvis der rent faktisk ligger noget bagved
at fremføre. Altså, det er jo lidt tilbage til den her diskussion omkring hele situationen med de radikale, altså en 10 år gammel krænkelse, er den relevant i dag? Det skal jeg ikke gøre mig til dommer omkring, om den er. Andet end, at hvis vi tager udgangspunkt i, at man har følt sig krænket, så er der jo rigtig mange, der siger, at den er da fuldstændig valid, lige så valid i dag, som den var for 10 år siden. Men det er jo også tilbage til perspektivet, som du startede med, Sune. Altså, det viser jo også, at rigtig mange af os er faktisk en lille smule på usikker grund, og ved ikke helt, hvad det er, vi har med at gøre, fordi vi svarer lidt i øst og vest. Ja, præcis. Altså, vi synes, det er gået i den forkerte retning. Vi har en oplevelse af, at der er nogen, der har nogle intentioner, som måske ikke er helt fine i kanten. Til gengæld, så dem, der bliver krænket, bliver jo krænket. Og Jesper, det er jo på langt de fleste direkte spørgsmål om, skal mænd og kvinder have lige løn, for eksempel, så vil folk overvældende svare, ja. Selvfølgelig. Det, der er problemet med den her debat, det er måske, at den også rammer ind i et element af det her sådan identitetspolitiske, i mangel af bedre ord, har du og jeg brugt det nogle gange, og det er mere flydende, og det er sværere at måle, fordi det er følelser. Det er også interessant at diskutere for os, men det bliver jo altid et lille element af noget spekulativt, når vi står jo altid oven på data, vi står altid oven på tal eller observationer, men når det er sagt, at det er sværere at måle det her. Det er sværere at få et egentligt svar på de der flydende diskussioner hos den enkelte. Jo, og så synes jeg jo, det her er jo en af de diskussioner, som virkelig føder ind til det perspektiv, som vi to har snakket om rigtig mange gange, det her med, at der er simpelthen så meget i vores politiske forståelse og adfærd og holdningsdannelse, der er styret vores følelser, og ikke rationalitet. Ja. Og det viser det her jo med al tydelighed, fordi uden sammenligning i øvrigt, men det er jo ikke et spørgsmål omkring, om jeg er tilhænger eller modstander af at prioritere 10 millioner mere til det ene eller til det andet. Nej. Det kan man sådan forholdsvis nemt gå til. Ja. Men her er det jo noget, som rent faktisk også involverer, hvordan jeg gebærder mig i min dagligdag. Altså, fordi det har jo også indflydelse på, når vi to går på arbejde. Hvad er det for en optik, vi møder vores kollegaer med, når vi står tæt i metroen her i København? Ja. Står vi så med armene ned langs siden, eller andre steder? Altså, det er jo, og det betyder jo, at det har jo om sig gribende perspektiver for vores liv. Og for de sager, der har været, så er det selvfølgelig et reelt spørgsmål om magtmisbrug. Det er jo også vigtigt at sige. Præcis, fordi det er jo der, hvor jeg synes, der er en vanvittig interessant vinkel ved det her. Det er et spørgsmål omkring, hvad er det for en position, de forskellige aktører i det her har. Ja, og det har jo været en del, det er jo det, der har affødt hele den debat, ikke? Godt, det er sådan, at jeg ved ikke, om du har set det ud af din skimmen ud af siden af krogene, men producer Thomas begynder at sende onde øjne, Jesper. Nå, for sådan. Han vil helt slutte af. Nå, gud, jeg synes lige, vi var kommet i gang. Jeg vil bare sige, jeg tror ikke, debatten er færdig. Det tror jeg heller ikke. Vi kommer til på en eller anden måde at skulle fornemme, analysere, hente data og blive lidt klogere på, hvad pokker det er. Jeg har en fornemmelse af, at der kan komme mere hen ad vejen. Jamen, enig. Og det var også det, jeg ligesom lagde fra land med at sige, at jeg tror også, at det her er en debat, som vi kommer til at have med os rigtig, rigtig lang tid. Godt. For mange forskellige indgangsvinkler. Ikke? Jesper, vi skal til afrunden. Skal vi? Skriv til os på Polsterpod på Twitter, polsterpod, med forslag til temaer og spørgsmål. Og du er også meget velkommen til at følge os på Twitter og Facebook. Vi laver Polster i samarbejde med F4 Lyd, og hvis du kan lide programmet, så må du meget gerne dele det på de sociale medier. Tak fordi du lyttede til Polster. Mit navn er Sune Steffen Hansen. Og mit navn er Jesper Claus Larsen. Du har lyttet til et afsnit af Polster, produceret i samarbejde med A4 Lyd, en del af A4 Medier. Polster kan findes på Libsyn, iTunes, Spotify, YouTube, eller hvor du normalt finder dine podcasts. Hvis du kan lide Polster, så husk at følge os på Facebook, Twitter og LinkedIn, og husk at abonnere i din podcast-app. Tak fordi du lyttede.